Okay, nu skal vi regne en ny opgave. Opgave 5. Og den lyder på, at vi skal gøre rede for, at funktionen f af x lige e opløftet i 2x plus 3 er en løsning til differentialligningen over dx lige 2y minus 6. Og hvis den her funktion skal være en løsning til differentialligningen, så skal vi kunne sætte fx ind, og så skal det give det samme på højre side som på venstre side. Så hvis vi starter med at regne venstre side. Ja, bare start det. Det er lige meget. Er det y dx, er det venstre side? Ja. Okay, så ved vi, det y dx, det er det samme som f-mærke x. Så det må altså være det samme som, vi ved at fx er det her, det må så være det samme som e opløftet i 2x plus 3 differentieret. Og e opløftet i 2x, det giver 2 gange e opløftet i 2x, og 3 differentieret, det giver ikke noget. Så derfor, det giver ikke noget, så derfor så giver det her 2 gange e opløftet i 2x. Hvis vi så skal prøve at sætte vores funktion ind på højre side, altså i stedet for y, fx er det samme som y, så derfor kan vi sige 2 gange e opløftet i 2x minus 6. Det giver så, hvis vi ganger 1 i parentesen, 2 e opløftet i 2x plus 6 minus 6. Så går det her ud med hinanden, og så giver det 2 e opløftet i 2x. Og det er det samme, som der er her. Det vil sige, at højre side er det samme som venstre side, og derfor så må funktionen fx lige e opløftet i 2x plus 3 være en løsning til differentialligningen dy dx er lige med 2y minus 6.